Ja, altså jeg havde en sendmester, som sagde til mig, at noget i retning af, altså der er flere versioner af sætningen, men noget i retning af, at alting er altid godt, det er bare ikke altid det følelsen. Og det er en måde at, i hvert fald en måde at beskue verden på. Og sådan har jeg det også nogle gange, at jeg føler, at verdens, kan man sige, altså en grundtone i verden, den er god. Jeg er ikke helt afklaret omkring det, for verden kan også være et hårdt sted, og det kan specielt for rigtig mange mennesker i den tredje verden specielt, men også hjemme. Og så nogle gange er der også en del i mig, hvor der dukker sådan en mere kynisk side op, men ikke en nødvendigvis sådan kynisk, som i alting er noget møg, men en kynisk side, som i, for nu citerer en af mine yndlingskunstnere, Francis Bacon, life is meaningless, why not be extraordinary? Altså det vil sige noget med, altså en kynisk betragtning som i, at hvad er meningen med livet i virkeligheden? Verden er hård derude. Det er måske svært i virkeligheden at finde ud af, hvem først finder ud af det den dag, hvor vi krasser af, hvad det egentlig går ud på det hele. Ikke? Men fordi det er grundvilkåret, jamen altså, hvorfor så ikke fyre den af? Hvorfor så ikke be extraordinary? Ikke nødvendigvis bare sådan, se på mig med extraordinary, men også historien, som i gør noget godt, gør nogle ting, for der er så mange, der sidder på sine hænder. Og det kan også være nemt for mig at sige, og det er det bestemt også. Men derfor mener jeg stadigvæk, at der er måske også en tendens, der nogle gange har hjemme også, at mange peger fingre, og jeg vil sige, at jeg er meget privilegeret for det. Jeg synes, der er mange, det er sjældent, at folk peger fingre ind af mig, så jeg har bare set det nogle gange, at der måske er nogen, der har lidt nemt at pege fingre af andre, og andre, som måske trods alt har gjort noget, og har gjort en forskel. For det er klart, at eneste gang, man gør noget, starter en virksomhed, starter et projekt, ligesom jeres projekt her, eller tilsvarende, jamen, så tager man en chance, en tåbe kan stille flere spørgsmål, end en tusind vise mænd kan svare på, eller vise kvinder. Og det skal vi måske blive bedre til, ligesom, og det her med at lige give folk en chance nogle gange, det vil jeg sige, og specielt i forhold til at fordre og motivere og give lyst til, at folk også har lyst til det her med at starte virksomhed op og i forhold til at fordre iværksætterier hjemme, og fordi vi har stadig lidt en kultur, hvor så gik det ikke alligevel, var, og han gik sgu konkurs og sådan ting der. Men jeg vil sige, altså jeg er lidt splittet, altså som udgangspunkt, der mener jeg, at i det hele taget, det starter også meget herinde, som om verden er god eller dårlig, ond eller god, det kommer også meget ind på ens mindset. Det kender du selv også godt. Altså, hvis du har en god dag, så er alting godt, selvom det regner. Altså, så pludselig ser du det smukke i regnen. Og det er det, der er så sindssygt interessant ved sindet, at hvis man kan ændre ens, den måde, man tænker på og føler på, jamen, så ændrer verden sig omkring en. Jung har jo sagt mange kloge ting og spændende ting, også en ting, som jeg i hvert fald har haft meget brug af, det er hans skyggeteori, også lidt på nogle af de ting, vi snakkede om tidligere. Det her med også at ture, og det her med også nogle gange at se sine skyggesider i øjnene. For først der kan vi måske rigtig transcendere os selv og komme videre. Vi skal ikke hænge fast i fortiden også, og på det her med at tage tilbage til den gamle skole. Men nogen kan også være sundt, for at så kunne komme videre derfra. Men en anden ting, jeg også har snakket meget om, det er ham og Wolfgang Paulis begreb, det forunderlige tilfælde eller synkronicitet, det her med to umiddelbart adskilte begivenheder kan mødes og skabe mening. Og det er jo sådan meget bundet op omkring den kollektive bevidsthedstanke, men det behøver det ikke være. Jeg tror hele tiden på, at jo mere vi slipper os selv, jo mere vi kommer i flow, oplever mushin, no mind, jo mere begynder ting at ske for os. Jeg kan spore det helt tilbage i min egen karriere, i mit eget liv. Jeg kan ikke forklare det. Er det på grund af kollektiv bevidsthed? Måske. Er det fordi, vi tænker mere positivt og fanger tingene bedre med vores underbevidsthed? Lytter mere til vores underbevidsthed, til vores intuition? Måske. Jeg ved det ikke, men jeg ved, det virker. Så jo bedre jeg bliver til at tage toppen af egoet, retter opmærksomhed ud af, jo mere begynder tingene at ske for mig. Og det er jo den sidste silo i Company Karma-tænkningen. Det er siloen rundt om os selv. Vi mennesker, vi har været bevidste. Vi har haft et ego i omkring 3.000 år. De første, der udviklede et ego, det var de første konger. De så dem selv som adskilt fra andre mennesker.
Men igen, jeg tror simpelthen på, og det er jo igen også grundtesen sådan, i forhold til det her med at tænke i company karma, jeg tror på, at vi er klar til en afhængighedserklæring i stedet for en uafhængighedserklæring. Ikke? Vi skal fejre en interdependence day i stedet for en independence day. Ikke? Jeg tror simpelthen på, at vi er klar til en ny mennesketype, som i højere grad har revet siloen ned rundt om sig selv i forhold til omverdenen. For det er først der, vi bliver rigtig lykkelige, og vi bliver rigtig gode. Hvornår er det, vi er gode forretningsfolk? Hvornår er vi gode elskere? Hvornår er vi gode sportsfolk? Det er jo, når vi giver slip på os selv. For hvis vi er alt for selvbevidste, så igen binder vi kun al energien op i bevidstheden, og så er det, vi bliver rigidt tænkende og agerende. Ikke? Nu skal jeg være en god elsker. Altså, så bliver det ikke særlig godt, for det vi er enige om, så bliver sådan noget 80'er noget. Ikke? Okay, enough, ikke? Altså, eller hvad hedder, enough set. Og tilsvarende også med forretning. Altså, hvis du sidder i en forhandling, nu skal jeg gennemtrumfe for det her resultat. Selvfølgelig skal man handle resultat i baghovedet. Det er også nogle gange godt at skrive ned, så man ved, hvad man går efter. Men hvis du forser det for meget, så bliver det for rigidt. Så kan modparten gennemskue det. Så noget med at blive en del af situationen, en del af forhandlingen, så er det, at man også kan spore sig ind på de små subtile ting, der sker i en forhandling. Du kan have nemlig det her øjenkontakten, trækningen ved mundvigen, de få forskellige nuancer. Okay, der var det, der han sagde for 3 timer siden, det kan jeg lige bruge igen her. Eller lægger lige den her bemærkning ind, for det kan jeg bruge om 2 timer. Og altså igen, den gode forhandler, som eksempel, og det er jo før, altså, man bliver først en god forhandler, eller den gode hvad som helst, når man formår at slippe vidstheden om selvet, og give sig selv hen til situationen, man er i. Og bedre, kan man sige, bedre illustreret og bedre italesat, end det, jeg har prøvet på nu her, det er faktisk 2 citater. Det ene citat, det er et citat af Charlie Parker, som er fed jazz musician. Og han sagde, first perfect your instrument, then just play. Og det er det her med, du kender også fra kampsporten, ikke? Øv, men når der er kamp, så er det jo ikke noget at sige, ja, når modstanderen slår, så skal jeg parere sådan her, hvorefter jeg skal glemme det. Så skal du virkelig være i motion, ikke? Det kender også ligesom fra The Last Samurai med Tom Cruise, hvor han prøver at forcere et slag. Så siger hans træner til ham, now you have mind on people watching, you have mind on next technique, you should practice no mind. Og det er det samme, ikke? Lær, og så aflær. Jeg har også noget, om jeg skal til en forhandling, om jeg skal til et møde, om jeg skal holde et foredrag. Så lærer jeg. Jeg læser notaterne igennem, læser sidste mødes referat igennem. Det kan være, jeg researcher på nettet, alt efter hvad det er. Så læring. Og nogle gange er ret bredt, hvor jeg simpelthen bare skovler ind i undervisningstiden. Og så aflæring. Og så stoler jeg, skal jeg bare stole på, at det så kommer, når det skal komme. Og det gør det, som regel. I hvert fald ikke. Og det er så det der Charlie Parker citat, og så er det sidste citat. Det er så mere i forhold til den her personlige, kan man sige, vinkling, i forhold til også lidt det her med, hvor i lykken måske består. Det citat er en, der hedder Bertrand Russell, som du måske kender, ikke, som var Nobelpristager, bedste ven med Albert Einstein, logiker. Og grunden til, at jeg nævner ham, ud over citatet, synes jeg selv er fantastisk, nu kan det næsten kun skuffe, det er også fordi, for ligesom at trække os lidt væk fra sådan måske en lidt mere, sådan lidt mere buddhistiske sfære, ikke fordi det behøver at være way og flippet af den grund, men for at bringe os ind i en sfære, som er ret hardcore, for han er jo igen, han er sgu igen den her logiker, og sådan ret så stringente, og i hvert fald ikke særlig, i hvert fald i sit udgangspunkt i hvert fald ikke særlig en ikke særlig spirituel eller flippet fyr. Men han blev altså der som 97-årig Bertrand Russell spurgt på sit dødsleje om følgende. Bertrand, når du ser tilbage på et langt liv, hvor i bestod lykken så for dig? Manden er 97 år, ligger på dødsleje, hvor til han svarer: Jeg blev først rigtig lykkelig, da jeg lærte at være fuldstændig, absolut ligeglad med mig selv og mine mangler. Altså fuldstændig, absolut ligeglad med mig selv og mine mangler. Da jeg lærte at rette opmærksomheden væk fra mig selv, mod områder og viden, mod verdenssituationen og mod mennesker, jeg holder af. Og det synes jeg er et bedre citat end noget af alt det, jeg har ævlet om den sidste halve time, i forhold til hvad livet langt hen ad vejen går ud på. Så med de ord, så tak for det.